Ja, er det dig? Det er mig. Jeg siger, er det dig? Det er mig. God aften. Ej, det går af helvede til. Jeg vil ikke mere. Kan ikke. Jo, det kan. Nej, jeg kan ikke. Hvad i alverden? Læg den der. De skal nok blive færdige. Hvem er de? Hvordan er de kommet ind? Det var som let nok. Nå, de har nøgle, ja vel, ja. Men de træffer altså ikke løjtnant Schmidt. Jeg har overtaget lejligheden her, så... Jamen, det er også dem, jeg skal træffe. Med mig? Så jeg spørger, hvad jeg kan gøre for dem. Jeg kan gøre noget for dem. Ja, det er forfærdeligt pænt af dem, men jeg er gift. Sådan der. Åh, det er ked af. Jeg havde håbet, vi også skulle forelske os. Nå, jamen, så må vi jo nøjes med... De sagde før, jeg skulle nok blive færdig. De ved altså, at jeg mangler... 7 numre? Åh, de er fra koret på Alhambra Teater, og de hedder Frøken Sørensen. Jeg synes jo nok, jeg skulle kende dem. Og Frøken Sørensen, kunne de ikke holde op med det der knirkeri? Det sker mig i nerverne. Vil de ikke sætte dem herhen? Jo, ja, tak. Sig mig, kan de høre noget, Frøken Sørensen? Jeg hedder ikke Sørensen. Nej, men så frøken, hvad de så hedder? Polyhymnia. Ja, polyhymnia. Nu skal jeg sige... Polyhymnia? Hvordan er de kommet til at hedde det? Det hedder jeg. Ja, det er ikke noget, man hedder. Det er noget, man er. Jeg er polyhymnia. Men de må gerne nøjes med at kalde mig hymnia. Det er vant til hjemmefra. Så må det alligevel have været dansk whisky. Ja, det er selvfølgelig lidt chokerende. Vi plejer jo også at komme i en mere luftig tilstand, mine søstre og jeg. Men nu er det min fødselsdag i søndags. Jeg fødte 2000, og så ønskede jeg mig af Fartvig Søvs. Ja, ham har jeg lige hist. Og forstår de her bjerger? Jeg har altid så gerne ville vide, hvordan jeg virker på en mand. Og det kan man kun få afklaret, hvis man har kroppen med, ikke? Ja, det er klart. Og så fik jeg det at fare i fødselsdagsgave. Men jeg virker altså ikke på dem. Jo. Måske lidt anstrengt. Og nu synes jeg, de skal gå. Jamen, de har jo selv bedt mig om at komme. Har jeg? Ja, i eftermiddags på museet. Åh, den græske tante, jeg er klaptosker, jeg ikke straks. Hun har naturligvis fortalt Harry om musen, og så har han sendt dem herop. Det er morsomt. Og den kraftige idiot med alle hans practical jokes. Hvor er det jeres tryllekunster? I har haft en travl eftermiddag. Hvor fanden så bærer jeg af? Men de kan hilse løjtnant Schmidt og sige... Hvem? Ja, ham der. Hvor er han? Dejlig. Hvad er han? Han ligner Adonis som ung. Ja, det er meget morsomt. Tak for besøget, lille frøken. Og godnat. Jamen, vil I da ikke gerne have operetten færdig? Derfor vil jeg ikke forstyrres. Jeg må være alene. Det er som om... Tonerne kommer. Ja, kom nu. Ja. Jeg er travlt. Ja. Nej, lad ham være. Kom. Ja. Hvad er det? Noget værd med telefonen. Jamen, du tænker da ikke på at opgive efter alt, hvad jeg offrer på den forestilling. Nå, gudskelov. Et øjeblik. Hvad? Ja, nej, jeg er gået. Er der også grænser for, hvad man kan låne? Ja, penge. Næh, Irene, hun er ikke til prøve i aften. Hun er hjemme med nogle venner. Venner? Tak. Jeg skal dog en gang for alle vise den fyr. Er de ikke gået endnu? Forstod de ikke? Jamen, jeg skal jo... Huls, jeg skal hjem. Vi har venner. Selskab. Hvor er deres taske? Selskab?
Åh, hvor ville jeg gerne. Ja, jeg beklager, at jeg ikke kan invitere dig med. Nej, selvfølgelig. Jeg skal nok forsvinde.